Schwab. Ja, hvad vil vi i dag? Fortsæt Berlebiblen podcast. Wow! Swap-swap. Swap-swap. Det her okay. Afsnit af Berle Hirslunds gerninger på jorden 2. Og vi er så klar. Ja, nu vil vi starte. Og hvis I ikke har set de andre to afsnit af podcasten, så gå ind og se dem nu. Ja. Fordi ellers giver det her ikke så god mening. Nej. Ja. Berle Hirslunds gerninger på jorden 2. Vejen til penge og fame. Det var fjolleri. Det vidste Berle Hirslund selvfølgelig. Derfor fik Berle Hirslund selvfølgelig en masse fame. Sikkert fik han også en masse penge. Så steg Berle Hirslund op til Gud igen, for han havde gjort alt det, som han skulle gøre. Men så bredte sig en masse ting på jorden, for Berle Hirslund kunne jo ikke sprede fjolleriet hos menneskerne. Han var jo hos Gud. Og Gud sagde til Berle Hirslund, stig ned på jorden og lær menneskerne om rigtigt fjolleri igen, for de skal ikke synde. Og Gud sendte Berle Hirslund ned på jorden, for han igen kunne sprede fjolleriet blandt menneskerne. Og nu vil jeg lige læse anden del. Og Berle Hirslund steg ned på jorden, hvor han lærte menneskerne om fjolleri igen. Gud, som sad oppe i himlen og så på, blev meget tilfreds over det. Nu, da Berle Hirslund havde udført sine gerninger, kunne han igen stige op til Gud. Men Berle Hirslund blev lidt på jorden endnu. Mest for, at han kunne blive verdens største YouTuber, men også for, at han kunne lære menneskerne på jorden lidt mere mening i livet. Fjolleri. Også dette gjorde selvfølgelig Gud meget tilfreds, og så steg Berle Hirslund op til Gud igen. Så hvad kan vi lære af det der afsnit? Ja. At det er meget vigtigt at huske fjolleri, for det gør hverdagen god. Ja, Berle han tager ned på jorden det her afsnit, ja. Sendt af Gud, ja. Og der spreder han så fjolleriet ja. Hos menneskerne, så menneskerne de bliver fjollet. Ja, han spreder noget godt. Rigtig godt. Spred fjolleri, det giver gode vibes. Ligesom i starten, hvor der står, at det giver penge og fame. Ja. Er det ikke sandt? Præcis, jo. Spørg selv Berle. Fjolleri giver penge og fame. Det er vigtigt. Spørg selv Mikke Øgendal. Og Berle. Og Berle. Ja. Ja. Det var simpelthen alt for det. Vi vil takke af nu. Det vil vi. Swap. Swap club. Swap club.